Matthæus evangeliet kapitel 1. Her er slægttavlen for Jesus Kristus, der er efterkommer af David og Abraham. Abraham fik sønnen Isak. Isak blev far til Jakob. Jakob blev far til Juda og hans brødre. Juda fik sønnerne Perez og Zara sammen med Tamar. Perez blev far til Hezron. Hezron blev far til Ram. Ram til Aminadab. Aminadab til Naxon, der blev far til Salmon. Salmon fik sønnen Boas sammen med Rahab. Boas fik Obed sammen med Ruth. Obed blev far til Isai. Isai til kong David. David fik sønnen Salomon sammen med Urias hustru. Salomon fik sønnen Rahebim. Rahebim blev far til Abijah. Abijah til Asaf. Asaf til Josafat. Josafat til Joram. Joram til Uzziah. Uzziah til Jotam. Jotam til Akaz. Akaz til Hiskia. Hiskia til Manasse. Manasse til Amos. Amos til Josia. Og Josia blev far til Jekonja og hans brødre. Mens jøderne var i eksil i Babylon. Efter eksilet i Babylon fik Jekonja sønnen Shealtiel. Shealtiel blev far til Zerubbabel. Zerubbabel til Abiud. Abiud til Eljakim. Eljakim til Asor. Asor til Zadok. Zadok til Akim. Akim til Eloid. Eloid til Eleazar. Eleazar til Matan. Matan til Jakob. Jakob til Josef, Marias mand, og Marie fødte Jesus, der også blev kaldt for Kristus. Fra Abraham til David er der altså 14 generationer. Fra David og til eksilet i Babylon er der 14 generationer. Og fra eksilet i Babylon til Kristus er der 14 generationer. Da Jesus Kristus blev født, gik det sådan til. Hans mor Maria var forlovet med Josef, der var efterkommer af David. Men før de havde været sammen, gjorde Helligånden Maria gravid. Josef var et ordentligt menneske, og han ville ikke hænge hende ud. Derfor mente han, at det ville være bedst at hæve forlovelsen i al hemmelighed. Mens han overvejede det, viste sig en engel sig for ham i en drøm. Josef, sagde englen, du skal ikke være bange for at gifte dig med Maria. Det barn, hun skal have, kommer fra Helligånden. Hun vil få en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Han skal befri sit folk fra alt det, de gør forkert. På den måde gik det, Gud havde sagt, i opfyldelse. Hos profeten Esajas står der nemlig, se, jomfruen vil blive gravid og føde en søn, som man vil kalde Emmanuel. Oversat betyder det, Gud er hos os. Josef vågnede af sin drøm. Han giftede sig med Maria, som englen havde sagt, han skulle. Men han gik ikke i seng med hende, før hun havde født sin søn, og Josef gav ham navnet Jesus.